Der er utrolig mange mennesker, som ikke har udfordringer med deres hund. Og det er jo rigtig godt. Men jer, der har udfordringer med hunden, I kan løse 80% af det med nogle ganske, ganske simple redskaber. Den ene er at få hunden til at holde op med at trække. Ja, ja, hvordan, siger du så, ikke? Prøv at høre, i min verden så er det super nemt. Du skal bare lave de her 6 øvelser, som du kan se inde på vores VIP Academy, og der kan du se under hunden trækker. Der viser jeg i detaljer, hvordan at vi får hunden til at holde op med at trække. Om den har sele på, eller den har halsbånd på, eller den har en sytråd i halen, eller hvad ved jeg, eller snuderem og alt muligt andet. Prøv at høre, det er ikke det, der gør, om hunden den trækker, eller hunden den ikke trækker. Forløs det. Forløs det, så løser du 80%. Det er den ene ting. Den anden ting er, at det er egentlig ganske, ganske simpelt. Beløn hunden for det, du gerne vil have, altså den gode adfærd, og ignorer den for det, du ikke vil have. Ja, ja, det ved alle også godt, og det er blevet sagt en milliard gange. Jeg vil bare godt lige i detaljer fortælle, hvordan man ignorerer en hund. Fordi der er mange, der spørger, jamen hvad skal jeg lige gøre, når min hund sidder og bider mig i fingrene og sådan noget? Skal jeg sige fy og nej og holde op og skubbe den væk og gøre ting og så? Men ignorer det. I min verden, ignorer det. Jamen så bliver den jo bare ved. Nej, den skal jo sove på et tidspunkt, den skal nok stoppe. Det her det er et spørgsmål om tålmodighed. Ignorer det. Du kan løse 80% af dine udfordringer ved, at hunden ikke trækker, ved at du belønner den gode adfærd, og du ignorerer den dårlige adfærd. Og hvad er den dårlige adfærd? Ja, det er det, du ikke vil have. Det er den dårlige adfærd. Uanset hvad det er, du ikke vil have, så det er jo for dig den dårlige adfærd. Prøv at, hvordan ignorerer man? Det er egentlig også simpelt. Du kan gøre 3 ting på en gang, det rent kender ikke. Du rører ikke ved hunden. Du ser ikke på hunden, og du siger ikke noget til hunden. De to af tingene er rimelig nemt, men det er rigtig, rigtig svært ikke at kigge på hunden, når man gør det her. De to andre kan vi godt finde ud af. Ikke røre og ikke sige noget. Men det der med ikke at kigge på den, det er svært, fordi vi er høflige som mennesker. Så hvis der er nogen, der siger til noget, der kommer nogen ind ad døren lige om lidt, så drejer jeg jo hovedet, fordi det ligger helt naturligt til os. Det vi opdrager til, at det gør man. Så det kommer vi også til. Så det er en fælde, du falder i. Men prøv at høre, helt simpelt, det er sådan, man ignorerer. Og så kan du sige, jamen den bliver jo ved at bide mig i fingrene. Jamen så stå stille. Altså lad være at bevæge dig. Jamen det gør ondt. Ærgerligt bærgerligt. Den stopper. Prøv at høre, jeg lover dig, at den stopper. Så kan du sige, jamen så kan du lige give den en godbid for det. Jamen prøv at høre, så lærer den måske bare, at den skal bide i mine hænder, sætte sig ned foran og kigge på det og få en godbid, og så bider den i hænderne igen. Så er det jo det, du har lært den. Når jeg siger ignorer, så er det også sluk. Det er ligesom en lampe. Tænd, sluk. Den tænder og slukker dig. Ishammer koldt. Ved den gode adfærd, der bliver du tændt. Bang, nå, det gider jeg godt, skat. Jeg gider godt være sammen. Laver du den dårlige adfærd, bang, så slukker lyset. Og så står jeg bare fuldstændig stille. Siger ikke noget. Står stille og kigger ikke på hunden. Så vil den prøve at finde en ny løsning, som du måske har trænet, at den kan sidde ned foran dig lige stille og roligt. Tag det roligt. Og så kan vi tænde igen. Men så lav lige noget andet, eksempelvis en target, og så giv den en god bid. Men prøv at høre, alt det der, det kan du se inde på vores VIP-videoer, hvordan at jeg gør det. Men du løser altså 80% ved, at du lærer din hund at holde op med at trække, ved at du ignorerer den, og belønner den gode adfærd. Så de 3 ting, det er super, super simpelt. Så jeg hører så tit, ja, men jeg gør lige, og min hund, den... Står og gør ude i haven, lad være at belønne det. Hvis du kalder på den, så har du ikke tid at stille, vel? Altså, prøv at høre, lad den gø, lad den være. Og så begynd at træne din hund i stedet for til noget af den gode adfærd, som du gerne vil have. Og så rører der lige en askeplade herover i fyret. Det lød lidt voldsomt. Men prøv at høre her, det er det, det handler om. Og så handler det om ro og arbejde med ro på. Så i min verden, lav de 3 ting, så løser du 80% af dine udfordringer. Og så derfra, når du har gjort det, så kan du begynde at arbejde videre i, hvad er det, du gerne vil have. Så god fornøjelse til jer derude. Det er egentlig super nemt.